Hej, jeg har lavet den lille film for at vise dig, hvordan du kan springe i en udsendelse, og som du kan se, hvis du kigger på skærmen nu, så lader vi som om, at jeg lige har gået ind for at lytte på podcast nummer 20. Og det du kan se, det er sådan en blå fætter, der langsomt fylder op i sådan et slags timeglas, og det er et udtryk for, at den er ved at hente udsendelsen, og hvis du venter tålmodigt lidt endnu, så kan du springe i udsendelsen. Og det gør du simpelthen ved, når den er fyldt helt op, at tage cursoren, altså pilen eller musen er der også nogen, der kalder den, og så sætte den på tidslinjen et eller andet sted. Så du se, så bliver den til sådan en finger. Hvis du nu sætter den i midten og trykker, så springer den dertil i udsendelsen. Så sådan springer du. Hvis du vil springe hen mod slutningen, så trykker du herover, buff, og så springer den hertil. Hvis du har lyst til at holde en lille pause, så kan du gøre det over på pausesymbolet her ved at trykke der. Og så kan du gå i gang igen, når du har lyst. Men altså, det er simpelthen princippet. Sådan kan man springe frem og tilbage i en udsendelse fuldstændig, ligesom man lyster. Og det gælder for alle de player, der er på min hjemmeside, altså uanset hvordan de ser ud. Jamen, hvis man sætter musen eller pilen eller cursoren et eller andet sted på tidslinjen, så når den kommer til at ligne sådan en hånd her, jamen, så kan man springe. Håber, at det var forklaring nok. Ellers må du sende en mail.